Hvor er det fantastisk at være sammen med dig i Tivoli her. Altså. Du skal starte forfra. Det skal du nok ikke sige. Det er jo vejrudsigt, det her. Nej, det er jeg ikke meteorolog. Jeg er jo elektriker, så det er nok godt nok noget skidt at være meteorolog og love en masse ting. Så det er noget skidt arbejde. Så. Jeg er bange for ham vagt engang. Det er fedt at være i Tivoli med dig, mand. Jeg elsker dig rigtig meget, Bjørn. Så nu skal vi gentage noget mere, og vi savner Per. Så. Så næste igen. Tivoli!